På start nummer 4 på banen, Victoria Lundqvist på Ranger. Værsgo og rid. Rytteren, der skal også klar med på banen, er start nummer. Når vi lige om lidt starter LB 2-stjernet for kategori 1, så bliver første rytter på banen Sabine Munksgaard. Så har vi fået start nummer 8 på banen, Laura Osberg på Admirami. Værsgo og rid. Rytteren, der skal holde sig klar med på banen, start nummer 10, Charlotte Bjørnstrup. Og rytteren, der skal holde sig klar i slusen, start nummer 11, Lise Rask. Og vinderne af denne LB2-stjernet fra kategori 1 bliver Laura Osberg på Admirami med 0 fejl i anfase i tiden 20,60. Tillykke. Nummer 2 bliver Victoria Just på Pansafula med 0 fejl i anden fase i tiden 20,62. Tillykke. Nummer 3 bliver Sara Kofod Hansen på Mountain med 0 fejl i tiden 21,08. Tillykke. Og vi vil gerne have